har alle med tilbage. Så. Jamen, jeg håber, I har haft nogle gode og frugtbare diskussioner og dialoger ude i jeres grupper. Det er jo altid lidt med at blive smidt lige for løverne næsten, eller i hvert fald blive sat til at bestille noget, når man kommer ud her. Og for nogle af jer er jeg sikker på, at materialet på intranettet har været velkendt. Men jeg ved også, at der er nogen for hvem, at det at kunne se alt materialet har været en øjenåbner, at der rent faktisk ligger så meget. Ja, du skal betale ekstra for. Se, ja. Kjeld, jeg skal lige have dig slukket, for I snakker ind over. Tak for det. Det vi godt kunne tænke os nu her, det var at høre lidt fra nogle af grupperne om, hvad I er landet på i besvarelsen af den case, som I har fået. Hvilke materiale I kunne tænke jer, og måske også hvordan I kunne gribe et program an. Og det tænker jeg ikke, vi kan nå ud i samtlige 12 grupper, som vi har været fordelt i. Men at det kunne være, at det var muligt, at vi kunne tage nogle af jer, og måske tænkte jeg, at vi skulle tage en tur til Esbjerg først. Har I ikke lyst til i Esbjerg-slænget og fortælle os lidt, hvad I har talt om? Nu kan vi høre jer i hvert fald. Ja. Lisbeth, hun sidder og snakker. Altså, vi må sige, at i første omgang, der troede vi egentlig, at der skulle flere på, end os 3, der var her. Men det fandt vi ud af, kom vi ikke. Så har vi så diskuteret lidt frem og tilbage her, og er egentlig ret enig i, at det kan være lidt svært at finde nogle unge mennesker med, men vi håber på, at det kan lade sig gøre. Så jeg ved ikke, om der er nogen andre, der bliver ind i det. Ja, vi har jo siddet og bladet rundt i materialet og synes, det er rigtig godt, og det fortjener at blive bredt ud til flere i hvert fald, synes vi nok. Mm-hmm. Og det var jo selvfølgelig også en af formålene, vi havde i aften med at gå i samarbejde med kommunikationsudvalget, fordi det er et rigtig, rigtig godt materiale, som der har været investeret tid og penge i fra Wisemans side af, så det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at det kommer i anvendelse. Kan det lade sig gøre, at man laver en eller anden introduktion til, hvordan man egentlig kommer ind i det internet? Fordi det tror jeg ikke er klart for ret mange, hvad der egentlig skal til for, at man kan gå ind og kigge det. Nu sidder vi her ved Hardy, og han havde så adgangen i forvejen, men det lyder sådan ligesom lidt, det er ikke bare lige. Det kunne godt være behov for, at man fik en vejledning i det, sådan mere almindeligt. Ja, det ved jeg, du vil svare på. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg er i forvejen rejsende over næsten hele landet. Jeg har både været i Viborg, Herning og Middelfart og på Haslev på Sjælland for at fortælle om det her materiale. Så egentlig handler det bare om at ringe og spørge og sige, vi vil gerne høre noget mere, vi er en flok. Så kommer jeg gerne og fortæller. Og jeg har det altid sådan, at jeg sætter pris på, at folk har en PC med, og at mindst 2/3 af tiden er sat af til, at I selv prøver det af. Fordi det er kun den måde, man bagefter selv kan finde ud af det. Jamen, opfordring herfra til at tage imod Jettes tilbud. Det er næsten for godt til, at det kan være sandt, så det skal I holde fast i. Det er Jette Jebsen. Hun er formand for kommunikationsudvalget, eller tjenesteleder, så I finder hendes kontaktdetaljer på internettet. Eller på internettet, ikke? Ja. Vi kommer her igen. Hvis vi lige går lidt videre i forhold til opgaven her fra i dag, så ved jeg jo også, at I har siddet en flok i Silkeborg. Så jeg ved ikke, Jørgen, om det er dig, eller I har i hvert fald siddet i samme gruppe, men at der kunne være en flok af jer fra Silkeborg, der måske kunne delagtiggøre og sige, hvad I har talt om, og om I har nogle gode svar på casen. Ja, vi var 3 fra samme klub med 3 forskellige computere, og de 2 af dem, de duede og virkede, og så var det kun den tredje. Så vi brugte cirka 30 minutter på tekniske vanskeligheder, men fik jo snakket ind imellem. Og vi fik også snakket om de her 2 caser, og vi tog jo lidt udgangspunkt i vores egen klub, hvor gennemsnitsalderen, tror jeg, den ligger omkring 79,5 år. Og det betyder jo, at når vi så kigger ind i en case, der hedder 45, det er omkring vel,
så har vi det svært ved at se, at der kan være en fællesnævner for den slags folk. Men for at være loyal over for casens ordlyd, så synes vi, at vi vil gerne bidrage med deres opfordring til at høre lidt om Weizmann og få noget skriftligt materiale om Weizmann. Og der synes vi egentlig, at der ligger 2 ret gode brochurer derinde i forvejen, der hedder noget om Weizmann, et lille hæfte, som beskriver lidt om den internationale organisation. Og så ligger der en lille folder, som også har noget at gøre med, hvis man ønsker at være Weizmann. Og så har vi endelig fra brandingmaterialet den her folder med sommerkjolen udenpå. Og personligt synes vi ikke så godt om sommerkjolen i det her regnvejr, som vi sidder i. Men indholdet af den folder er egentlig meget god. Teksten i den folder er super god. Og så havde vi endelig som det sidste lille piv, som vi vil sende ud til de her interesserede folk, det var så vores egen gamle folder, som efterhånden er blevet 10 år, og den skulle så selvfølgelig moderniseres og ajourføres til nuværende, men en folder, som fortæller lidt om klubben, hvad vi har lavet og hvilke aktiviteter vi er i gang i, og hvornår vi holder møder og sådan noget af den stil der. Så den ville vi prøve så at opdatere, inden vi sendte den ud af huset. Og så kædede vi, så koblede vi opgave A sammen med opgave B, hvor de så gerne vil have et møde med os bagefter. Og der vil vi så lægge, vi har ikke lavet en dagsorden som sådan, men vi vil lægge hovedvægten på en sådan møde. Det vil vi lægge på, at det skulle være en ny klub, som vi skulle have strikket sammen for de her mennesker på baggrund af det materiale og det, kan vi sige, grundlæggende indhold, som vi havde præsenteret den vej igennem det her. Og så et af de andre hovedemner, vi vil slå på, det er jo, at det, der har båret os igennem i klubbens mangeårige historie, vi havde 65 års jubilæum her for ganske kort tid siden, det er fællesskabet. Det er fællesskabet om at være sammen, og trods vores høje alder, så har vi en ret høj mødeprocent, og vi har ikke så mange kræfter til at lave de store projekter, men de få arbejdsopgaver, vi har, der får vi også gavn af de arbejdsfællesskab. Så det var det, vi kom igennem på plus en masse tekniske vanskeligheder. Tak for det. Ja, men tak for det. Måske skulle vi have en gruppe mere, inden jeg sådan giver frit slag for kommentarer. Givefolket, jeg ved, I har siddet sammen. Har I nogle ting, som I måske kunne delagtiggøre os i fra jeres diskussioner? Det kan vi godt. Vi havde for det første, vil jeg sige, vi havde en god diskussion, men vi er også nødt til at kigge ind på os selv og sige, at vi kendte ikke materialet godt nok. Og det vil sige, at vi tænkte egentlig, at vi var nødt til at lave et forløb, hvor vi skulle ind og så kigge lidt mere på det materiale. Det var det første, vi gjorde. Det næste var, at vi begyndte at tale om, hvad er det egentlig? Hvordan er det, vi kommunikerer med en målgruppe, som er aldersmæssigt anderledes, og i den måde, hvorpå man kommunikerer på blandt andet de sociale medier, men også med tekstlængder og de hurtige budskaber osv. Hvordan kunne vi tilgodese det? Og det fik vi faktisk en rigtig spændende diskussion af. Vi nåede ikke at komme i mål med det. Vi begyndte også at kigge på, hvordan kan vi i klubben begynde at arbejde med det her, fordi så det ikke er enkeltpersoner, der sidder med det, men måske få det som en større og mere integreret del af den måde, hvorpå vi arbejder på, altså i klubben på. Det kunne være på vores interne møder, det kunne også være, at vi i stedet for at have et PR-udvalg, kalder det et kommunikationsudvalg, og dermed begynder at sådan bevidst at tale i en retning, hvor vi åbner os mere mod en ny aldersgruppe, men måske også åbner os mere udadtil, så vi ikke i kommunikationen bliver så eksklusive. Og så gik vi meget langt i en drøftelse af, hvordan de billeder, vi har brugt til at markedsføre os, også og lave presse med, hvordan vi kunne lave dem langt mere vedkommende og langt mere nutidige ved at så få taget nogle andre billeder og få taget nogle billeder sammen med nogen, vi laver noget sammen med, og med nogle aktiviteter, i stedet for at lave de gamle klassebilleder af Weizmann, der enten står og deler checks ud, eller har været i gang med en arbejdsopgave, og så stiller vi op
Og det er som om, det er 50-60 år for sent, vi har det klassebillede, sådan, når vi kigger på det rent aldersmæssigt. Og der tror vi på, at de aktive billeder, de er gode blikfang. Og vi var også inde omkring sådan hele det juridiske, fordi et øjeblik, hvor det er aktiviteter, vi fotograferer, så er der jo en langt mere fri adgang til at så tage billeder, end hvis der sådan, det er personer, vi tager billeder af. Så alene det taler jo for, at det er det, vi skal have gjort. Så det blev sådan mange strøtanker om mange ting. Og nu er jeg nødt til at spørge ud i rummet, om der er nogen, der kan supplere på det her. Ja, så er det jo det, vi, Lisbeth, jeg havde fornøjet mig med. Men tak for det, Kjeld, og jeg synes, der er rigtig mange gode overvejelser, og lurer mig om ikke, der er mange af jer andre, der har siddet med lidt af det samme. Så nu tænker jeg, at I er velkommen til at melde ind på chatten, hvis I har fundet løsningen på, hvordan I vil holde et informationsmøde, eller I har lige præcis den her måde, I vil sende en invitation eller informationsmateriale afsted på, eller bare har en kommentar til processen. Så marker ind på chatten, og så kommer I til i den rækkefølge, I markerer på. Nej, vi har rækket hånden op, hedder det. Undskyld mig. Du mener hånden, ikke også? Jo. Ja, lige præcis. Jens Byskov. Så har jeg fået lyd på. Ja. Vi var enige om, at det skriftlige materiale, det var godt at have med i hånden. Og når man så havde fået lavet listen over målgruppen, så kunne man så finde nogen i klubben, som kendte de mennesker personligt, som man havde på listen. Så var det smart, at det var dem, der fik materialet i hånden, og så var det ikke noget, man sendte, men så gik man ud og ringede på og afleverede det. Og samtidig så skulle det helst indebære en invitation til en aften, sådan at vi kunne præsentere fællesskabet. For som der blev sagt før, så er fællesskab det bærende. Og indtil vi har folk med som medlem, og de er arbejdet ind i fællesskabet, der skal vi ikke gå så meget ind på at sælge vores aktiviteter til dem, for det blæser dem simpelthen af stolen, og så er de bange for, at de kan ikke slå til. Så vi skal sælge ideen om vores fællesskab. Vi skal bruge det resultat, der kom frem i den undersøgelse, der blev lavet, hvor det var det ord, der gik igen på dem, der var Weissmann. Det var det ord, der gik igen på de mennesker, som var potentielle Weissmann. Det var fællesskabet. Så derfor vi skal invitere dem til det fællesskab. En god middag og en godt snak om, hvad Weissmann er, og hvor de kan mærke, at vi er altså nogen, der vil hinanden. Uanset om vi er 83, 73, 63 eller 53. Det er lige meget. Men man er nødt til at lade dem føle det. Og så prøve at se, om de kan se sig selv i det billede. Og hvis ikke de kan se sig selv i det billede, så er det en ny klub, som det også blev nævnt. Det var det, vi var omkring. Så vi var næsten ved at lave programmet til en informationsmøde. Spændende, tak for det, Jens. Jette, næste på listen. I vores gruppe, der gik vi meget konkret til værks. Vi gik simpelthen ind og kiggede på de her tekster, og så blev vi enige om det første, det var et brev, og så plukkede vi af teksterne. Det første hed, hvad er Weissmann? Lige nu kan jeg ikke huske nummer 2. Men så gik vi simpelthen ind og slettede det, vi ikke synes der skulle med, og lod det stå, der skulle være. Og vi markerede noget med gult, fordi det var sådan et meget generelt afsnit. Det vil vi gerne gøre klubrelateret, så det skulle selvfølgelig bearbejdes. Og vi gjorde egentlig det samme til det her program til orienteringsmøde. Hentede nogle bullets, nogle ting forskellige steder fra, kerneordet. Og så havde vi det som den første inspiration til, hvad det her orienteringsmøde det skulle indeholde. Ja, det var bare lige for at sige, sådan kom vi i gang. Lyder rigtig spændende, Jette, og jeg tror igen, der er rigtig meget inspiration at hente i materialerne, som gør, at man ikke behøver at tænke selv på alle ting, men kan plukke og klistre sammen og få lavet noget, som bliver vedkommende og også målrettet præcis det, man vil have fat i. Hans Christian? Jamen, yes, nu nåede du lige at sige lidt om det, Jens. Men det der med at eventuelt så starte en ny klub, og Jørgen Kallesen, du er også lidt inde på, at den aldersgruppe der med de 45-55-årige, eller eventuelt både lidt yngre og lidt ældre, de gider ikke rigtig være sammen med folk, hvor gennemsnitsalderen er 70 eller højere. Og det var vi inde på i den snak, vi havde i vores gruppe her også, at ja, vi kan godt sende nogle foldere ud, vi kan godt
komme med noget, som med noget kort tekst med billeder, som appellerer til folk og sådan noget. Men hvis der var en 3-4 stykker i den aldersgruppe der, så vil vi måske prøve at høre med, om de kunne finde 3-4 stykker mere, og så og så vil vi gerne hjælpe dem med at se, om man kan få startet en ny klub i stedet for. Og det vi snakket faktisk en del om, fordi at så kan de selv få lov til at definere deres egen klub indenfor, og nu kan jeg ikke helt huske det, men der var en, der nævnte om, Lisbeth, du engang har nævnt noget med nogle 4 hjørnesøjler, stolper. Ja, hjørneflag. Ja. Yes, man simpelthen bare skal holde sig indenfor. Derudover, så har de jo egentlig frit slag, groft sagt. Det kunne jo i hvert fald være en idé, og så har vi jo, kan vi godt nævne og hjælpe dem lidt med at fortælle nogle af de rigtig gode aktiviteter, vi har i de forskellige klubber og pengeskabene, og det fællesskab, som Jens også var inde på, fællesskabet, det er jo ligesom det. Der er masser af ensomme mennesker her i landet, og som vi egentlig også var omkring os, og det er lige med at få fat i dem og få dem engageret. Ja, det var sådan til nærmest det. Tak for det, Hans Christian. Vi drøner lige videre til en Hans Christian mere for en kommentar. Du skal lige unmute din mikrofon, Hans Christian. Så, kan I høre mig? Ja. Ja, Hans Christian Willumsen, jeg kommer fra Tingstadens Weissmannsklub. Vi var 3 i gruppen, og der var en fra Hillerød, Hans Otto, og så var der Søren fra en klub i Vejle. Så vi var lidt forskellige steder henne. En sjov ting, det var, at Hans Otto, han har kun været med i et halvt års tid, og han var blevet inviteret til at holde foredrag i den klub. Og det synes han egentlig, det var dog en herlig klub at være i. Og da de så spurgte ham, om han ville være med, jamen, så ville han da egentlig gerne det. Og nu er han så medlem af klubben. Og det kunne jo være en strategisk vej at udse dem, som man inviterer til at holde foredrag. Og så regne med, at det kunne være nogen, vi måske kunne Shanghai til at være medlemmer. Så det var bare sådan lige en idé, som I kan tage med. Men ellers så snakkede vi om, at vi skal nok, når vi prøver at få nogle nye med, altså vi har en høj gennemsnitsalder, så det er også muligt, at det er en ny klub, hvis man kan finde flere yngre. Men hvis det nu kun er et par stykker eller sådan noget, så er det er jo en lidt anden sag. Men i hvert fald at få fat på nogen først, det må være noget med at snakke med dem, og så kan vi sende noget til dem, og det tror vi så skal primært gå i første omgang på noget, der er lokalt. Vi kan sende dem vores program, vi kan sende dem noget om, hvad vi laver i vores klub i nærområdet, og så ligesom vente med det der store, der hedder International og Weissmann Danmark og så videre, eller Region Danmark. Det skal vi nok ikke gøre for meget ud af i første omgang. Vi skal ligesom have dem til at forstå, at det her det er en lokal klub, hvor de kan komme med, og de kan være med i nogle lokale tiltag, og nogle lokale, nogle lokale aktiviteter. Og så skal vi også lige sådan se an, og det er jo noget af det, du går rundt og prædiker, Lisbeth, nu er vi jo sammen for et par aftener siden, og det der med, at vi skal tænke i projekter, vi skal lade være med at lade os blive ved med at binde i nogle bestemte aktiviteter og nogle bestemte udvalg, som har kørt i 30 år. Det er jo ikke sikkert i dag, at de skal blive ved med at køre. Vi må finde en måde, hvor vi kan tiltrække nogle mennesker, som ikke har hele livet til det her Weissmann. De har måske de første 2 år, som de gerne vil et eller andet, og så til derefter, så er der et andet projekt, man går ind i, som man synes, der er sjov. Det er nok måske den måde, man kan prøve at få folk engageret. Nu blev I væk på mit billede, men jeg ved ikke... Jamen, det er jo fordi tiden er ved at være gået, så det var ærligt diskrete måde at sige tak for inputtet på. Fordi klokken den er... Tak for det, Hans Christian. Og tak til jer alle sammen. Klokken den er blevet 8:01, og vi lovede, at vi skulle slutte 8:30, så jeg skal gøre det kort. Tusind tak, fordi I har været med. Det vi rigtig godt kunne tænke os, det var, at
hvis I nu i de grupper, I har siddet i, kunne fristes eller lokkes til at sende os jeres stikord, jeres gode råd, lige den der opskrift på, hvad I vil gøre, så vi kan dele det med alle jer, der har været med, så vil det være prisværdigt, og så må I meget gerne sende det til mig på den mailadresse, I også har brugt der, og tilmelde jer på. Og så vil vi prøve at samle de input og dele med alle og lægge det ud, sådan at vi kunne fortsætte med at inspirere hinanden. Og ellers så vil jeg bare opfordre til, at I får kigget dybt ind i kommunikationsmaterialet. For dem af jer, der har brug for det, få rakt ud til Jette og kommunikationsudvalget, hvis I skal have lidt hjælp til at få det i anvendelse. Og hvis I kan bruge, så gå ind og genbesøge det her webinar og præsentationen herfra, og også nogle af de tidligere, vi har haft, for at se, om der er noget, I kan arbejde med ude i klubberne. Det her, det er det sidste webinar i dette klubår, og jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke, og sige tak for deltagelsen i aften, og god arbejdslyst derude. Vi ved, der er nok at tage fat i. Tak for nu. Ja, Tak for i aften. Tak for nu. Selv tak. Tak for nu, ja. Hej. Hej.